Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi nummer 3 i den der serie af Harry Potter Maps. Jeg spillede toerne, både et og toeren i en video sammen, jeg kan prøve at sige. Ja, en video sammen fra puger siden, og nu 3 er kommet. Så den har jeg tænkt mig at spille. Jeg fik sådan det første level, det skulle jeg sådan lige klare et par gange, fordi først så fik jeg klaret det. Så fandt jeg ud af, hey, jeg har sgu ikke nogen lyd på min optagelse. Det er lidt smådumt, det er fordi jeg har lavet en Windows opdatering, som har valgt at ændre noget i OBS, hvor jeg optager. Det er også mange, der spurgte om, jeg optager i OBS, redigerer i Premiere Pro, så ved I det. Så det har de ændret, så er der ikke noget lyd, så skulle jeg til at fikse det. Så efter det, så gik jeg så i gang igen, og der var lyd. Og så lagde jeg mærke til, at mit FPS den hoppede virkelig meget, altså lige på sådan ned på 10 FPS og sådan ting. Fordi at den overbejde også havde ændret en mulig indstilling på Windows, som der ikke skulle være til efter den opdatering der. Så skulle jeg gøre det, og så skulle jeg ind igen. Og så mener jeg faktisk, at jeg skulle ind igen en eller anden gang mere, så jeg tror, jeg var inde i mappet 3 eller 4 gange. Så jeg fik klaret det første level et par gange, men sådan er det jo. Det er jo, altså, de der Windows-opdateringer, de er sgu noget, de er noget irriterende noget, men sådan er det. Men uanset hvad, det var et rigtig godt map, så I kan få nogle clips af det her. Inden I får de clips, så husk lige koden kørende ind i itemshoppen. Nu er det sådan, at Season 9 kommer snart, og der skal folk sgu da have et battle pass. Og hvis I skal have et battle pass, så have lige koden kørende heroppe, så er det rigtig dejligt. For selvom det ikke står der, så når I er inde på battle pass og køber det her noget, Så støtter det også mig, selvom det ikke er igennem itemshoppen. Så det er så altså stor pris på, hvis I har min kode der. Og take... skulle jeg ikke 3 eller 4 eller sådan noget? Jeg har haft lidt problemer. Først så kom jeg i gang, sådan lige kort i gang med mappet. Og så virkede lyden ikke. Og så gik jeg i gang igen, og så gik der et eller andet galt med mit OBS, så den gad ikke optage i ordentlig kvalitet. Jeg tror, det virker nu. Jeg håber jeg. Please. Ja. Så vi prøver igen. Og det er så tredje map af det der Harry Potter. Jeg spillede 1 og 2'eren for nogle uger siden, 2 uger siden, når den stil. Og der kom vi hertil. Vi har lige klaret det her rum. Og der er sådan en kugle, jeg skal have. For det her rum, hvor Harry Potter han så har, ved jeg, skulle fange de der nøgler, eller den der nøgle, som kom gennem døren, hen mod de vise sten. Og så ved slutningen af sidste map, der kunne man lige se, sådan, der var en masse hegn her. Og så kunne man se ind til det her snisværk kultur, som kan forestille et skakbræt, fordi at det laver de også her på dig, så skal de klare noget skak tingelingelingeling for at komme videre ned til de vise sten. Ja, okay, så vi skal finde ud af her, hvad vi skal. Og jeg har jo så snydt lidt, fordi jeg havde, den her del havde jeg godt klaret, før jeg fandt ud af, hey, der er noget galt med min ting, så det måtte jeg klare igen. Men det, jeg gik lidt rundt, og jeg åbnede alle de her lamaer, og jeg fandt ud af, der var en bue i alle sammen, man kan ikke rigtig bruge dem til noget. Så lagde jeg mærke til, fordi jeg er rigtig god, jeg har et falket blik, at der er bogstaver og tal på de her skakbrikker. Så det jeg gjorde, det var, at jeg kiggede rundt, er der mod nogle bogstaver og nogle tal, der gav ledtråd til, hvordan søren jeg skulle finde ud herfra. Fordi der, man kan se dernede, det er blokeret derhen. Det er en barriere, som man kan komme forbi. Så jeg kiggede rundt, jeg kiggede på 13, men den kunne kun op til 8, så det giver ikke mening. Så kiggede jeg herover, fordi det er Harry Potter 3, men P'et er der ikke. Fordi det går kun op til H. Men H er der, og 3-tal er der. Så jeg løb herover. Du. H. 1, 2, 3. Man kan se noget i statuen. Jeg kan skyde den med min bue. Bang. Og så går der lige et lille stykke tid, så forsvinder den derovre. Badum. Den her bane her, den havde jeg klaret. Før igen. Jeg fandt ud af, at der var noget galt. Så nu er vi kommet til nummer 14 eller nummer 144. Okay. Yes. Vi er nede ved de vise sten. De lækker de der. Det er sgu ikke, det er ikke rart det der. Det ild der. Jeg vil lige have particles af måske. På min skærm nu måske, at det hakker lidt. Det er på grund af det her ild her. Det driller det med det. Jeg ved ikke lige hvad det er, det gør helt præcis. Men det fungerer ikke så, det er ikke så rart at have med at gøre. Så vi skal gerne hurtigt ud i det her rum, fordi det er lidt irriterende. Og guld er lidt bokker. Nå, okay. Vi har en vise sten her. Og vi har et spejl. Og det er her Harry Potter, han kommer ned. Og så møder han ham der, den onde lærer. Som hedder... Hvad hedder han? Professor Quirrell? Quirrell? Jeg ved ikke, hvordan udtaler det. Ja, ham. Og så... Hvad sker der så? Han har altså de der... Han har Voldemort på baghovedet. Og... Det er ikke Voldemort, undskyld, der lavede jeg en kæmpe fejl, det kan jeg godt se. Ham, som ikke må benævnes.
Der har han på en baghoved sådan en turban. Og det sker så her. Så skal vi så lige finde ud af, hvad gør vi her? Hvordan kommer vi ud? Jeg går ud fra, at det her, det dør man bare i, ikke også? Jo, det gør man. Der dør man også. Ja, jeg har fundet en tekst. Og den tekst, den er på fransk. Fordi det er fransk map. Så jeg er lige tilbage om et minut. Okay, så det her, det betyder, at jeg er stenen. Stenen, den er der. Hvad har det med noget at gøre? Det giver ikke nogen mening. Der er ikke noget ud i ilden af sted. Der er noget her. Jeg kan høre noget. Kan jeg gå her? Jeg kan gå her. Hvad er det? Ah, det er sådan det, jeg skulle have. Okay, okay. Jeg kan gå på den her blok. Jeg kan gå der på blokken. Jeg kan gå på det meste af det blok der. Okay. Det var den her blok. Man kan gå på, man kan ikke gå op meget af den. Et hul. Ah. We found the hole. Okay. Hvad var det? Nå, okay, så kommer der sådan nogle væg, der vil dræbe mig. Okay, så jeg skal løb. Over den anden. Der er en mønt her et eller andet sted. Der. Og så skal jeg forbi den her. Løb. Jeg løber ikke hurtigt nok. Ja, det her rum, det er computeren sgu ikke glad for. Det kan jeg godt fortælle. Her er det meget bedre. Jeg tror, det er det, der gik galt. Okay. Løb. Okay, hvor er den? Den kommer der. Okay, her. Og løb. Ja, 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 vi er forbi. Okay. Og så er der sådan en. Oh shit. Ui. Hvor er vi nu? Vi er på Quidditch-banen. What? Okay, det er mega fedt lavet det her jo. Level 15. Og grund til, at det er level 15, det er fordi, den fortsatte fra de andre maps. Så det første map gik fra level 1 til 8 eller sådan noget, tror jeg. Og så 9 til 14, eller jeg kan ikke nå den stige. Jeg kan ikke lige huske det præcis. Det er derfor. Det er ikke fordi, jeg har klaret en masse level allerede. Der er noget, jeg skal have fat i deroppe. Ja. Der er ild deroppe. Ja. Og jeg skal sikkert smadre eller andet igen for at komme derover. Okay. Det kan jeg minde mig om, det her ild der. Det minder mig også om et afsnit. Og det er nok også meningen, at alt skal minde. Ikke et afsnit, en film. Og det er nok meningen, at det hele skal minde om et eller andet fra filmen. Men det minder mig om, at det er sådan, at ham der Snape, han eller de tror, at det er ham, der sådan prøver at få Harry Potter til at falde af hans kost, så han kan falde ned og slå sig. Og så sætter de ild til hans kappe, og så er det en lille, der går i ild. Så det er den der. Så jeg gør måske ud fra, at vi skal op til den. Men hvordan fanden fungerer det? Op på dem her måske? Nope. Jo, måske, men det bliver en lang vej det her, tror jeg. Ja, så skal jeg ikke rigtig komme længere op. okay. Men man skal vel næsten op til det der, men hvordan fanden skal man komme derop? Der er rigtig højt op. Jeg ved, at man kan komme op i en andre tårn, og så... Man kan ikke hoppe derfra der, så det kan man heller ikke. Det er det der tårn, ikke? Jo. Der er ikke noget under det. Okay, så der er noget derop, kan jeg se. Så man skal derop. Okay. Hvad er det? Er det en del af en kost? Nej, det er ikke de andre. Vent lidt. Det ligner sådan de der, man kan hoppe på, de der pinball-tinglinger. Er det det? Det er det! Okay. Åh, shit, man kom derop så. Åh, fuck. Send mig! Tak. Nå, jeg skal selvfølgelig... Jeg kan ikke hoppe derover. Kan jeg bruge den her til at komme derover, måske? Nu gør det i løb. Høj! Ja, må ikke man godt kan det. Dum. Der var den der, måske. Ja. Åh, shit. Okay, så der er også en ting deroppe, man skal op. Okay. Og der. Sådan. Jeg er oppe i bilen. Og. Et bål og en tekst.
Jeg er tilbage. Jeg har prøvet at få det her til at give bare en lille smule mening, den her tekst her. Og det har heller gør med, at jeg skal have den her med, og jeg skal gemme den. Fordi ham der er Nick, han gerne vil have den. Og ja, det eneste, jeg kan huske, det hedder noget med Nick i Harry Potter. Det er... Kan jeg komme op igen her? Skal jeg respawn? Okay, jeg skal sige respawn. Nå, det er der en, der hedder Nicolas Flamel, men ham møder man ikke rigtig. Han hedder ikke Nick, man hedder Nicolas. Men det er en Dumbledore fortæller om. Og så hører man om, hvad hedder det spøgelse der? Næsten hovedløse Nick, hedder han på dansk. Ja. Og det er ligesom dem, man hører om. Jeg går ud fra, at det er en af de to. Prøv så her. Så der var et gyldent lyn heroppe. Der er også noget at hoppe på her. Okay, shit. Ja. Okay. Ja, der er, ja. Ja. Nej. Så er det der. Mere skal oversættes. 2 sekunder. Spiller man mærket bag ringene? Der er ikke noget mærke bag de her ringe. Der er noget der. Er det det mærke, han mener? Er det et hul? Jeg tror måske, det der, det er et hul. Det er et hul. Hvordan? Det kan jeg sgu ikke komme ind igennem. Hvordan? Er jeg sikker om... Ja, okay, jeg gætter det. Ja, det har jeg prøvet andet med før, man skal sikkert have... Det er bare et gæt. Jeg er ikke glemt det rigtigt, det her. Men hvis jeg nu bruger en golfbold, for eksempel. Og skyder den ind i det hul der. Så lander den sikkert på et eller andet. Hvor er golfbolden? Som sikkert aktiverer et eller andet. Golfbold. Og sig deroppe af. Det var overhovedet ikke høj nok. Vi prøver igen. Der. Overhovedet heller ikke høj nok. Hvad med der? Etterpå. Måske sådan her. Ah, den var ret tæt på den der. Så har jeg bare spillet lidt golf indtil jeg måske rammer ind i det der hul. Der skete noget. Kan jeg komme forbi? Næh. Nå. Hvad er meningen så? Jeg kan forbi nu! What the fuck? Og så er der Harry Potter musik. Nice. Ja, det har jeg aldrig gættet, hvis jeg ikke har prøvet på et andet map, at man skulle kaste... Det var sådan en golfbold, jeg brugte der, men jeg tænkte, jeg kunne ikke kaste en normal... Hvad hedder sådan en? En rugbybold derop. Men der skulle man lande på sådan en plade, så man kunne komme... Ja, man kunne komme videre. Så man lærer fra andre maps af. Der er spawnpad herovre. Hvad er der herovre? Der er træ. Det er Rons bil! Det er fra toeren. Tror jeg. Eller det er træeren. Jeg tror det er træeren. Nej. Det... Jo, det er toeren. Det er toeren, det er toeren, det er toeren, det er toeren. Ja. Hvor man... Jeg går ud for, man kommer på det her. Ja. Hvor Harry Potter... Han er ikke når toget på grund af alfen. Han stopper toget. Og... Oh shit. Sådan. Og så er han nødt til at køre i Rons bil. Eller Rons flyvende bil. Der er en af de der, jeg skal have. Ja. Ja tak. Og der. Nej. Sådan. Så er der mere tekst. Okay. Jeg er tilbage lidt. Jeg var lidt småtræt i det. Så jeg tænkte, jeg laver lige en kop kaffe. Så kan jeg blive kvikket lidt op. Men... Jeg har fundet ud af, hvad det betyder. Og det betyder, eller ikke sådan helt, altså fordi Google Translate igen, det er ikke det bedste. Men et eller andet med de mandrakes, som jeg tror er de der mandrakes, som der er med Harry Potter. Og så betyder det noget med en moden en. At jeg skal kigge omkring den. Jeg skal over have botanik, eller, nej, hvad hedder det ikke? Hvad hedder det botanik i Harry Potter? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Så jeg går ud fra, de her blomster her, det er måske mandrakes. Og moden.
Så jeg skal lede efter en, der er større end de andre, eller hvad? Ja, jeg skulle ikke rigtig nogen forskel der. Er en mønt herinde? Altså, jeg synes bare, at det hele ligner hinanden rigtig meget. Jeg ved sgu ikke... Er ikke nogen, der er større end andre, er der? Det er godt, så kan jeg måske bedre se det. Går det nemmere fra den anden side, faktisk. Det er svært at se dem her, men de ser ikke større ud, gør de. Nu er vi alle sammen igennem. Men ikke alle sammen med den samme taktik. Jeg prøver lige sådan her på dem alle sammen. Nej. Der er noget derhen. Ja, det er ikke bare krukken. Nej, der er også en plant, der er større. Okay, sådan her er det løbet over. Jeg kan godt se, at den her den er lidt større end de andre. Hvis jeg simpelthen bare gør sådan her, det var sådan, jeg gjorde. Det burde jeg nok have set, faktisk. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg ikke så. Nå. Okay, så kig i nærheden af den. Er der så hul hernede eller sådan noget? Er du sikker, hvad altså, et eller andet inde i den her, gør jeg det sådan ud fra. Ja, jeg har fundet noget. Hvad gjorde det så? What did it do? Hallo? Hvad har den gjort? Hallo? Hallo? Hvad har den gjort? Ah, der er sikkert... Okay, der har sikkert været en barriere her. Yes, yes. Okay. Nummer 17. Okay. Ja. Yeah. Kan jeg komme med? Nej, det kan jeg ikke. Okay. Tre døre der, en dør der, og så skal jeg sikkert... Tre barriere. Man skal sikkert finde et eller andet i hver sit dør. Hvorfor er den her? Hvad er den her dør? Der er fire døre. Jeg kan ikke komme ind. Er der noget herinde? Der er ikke noget herinde, er der? Ah, der er en tekst. Som igen er på fransk. Surprise! Så jeg går lige ud og finder ud af, hvad der står her. 2 sekunder. Okay, så det betyder... Det er ikke rigtigt et hint. Stop eller med, at klasselokalerne, som jeg går ud fra dem hernede, at de er flot dekoreret. Så er man ung troldmand. Det giver det ikke mening. Ah, her er det første klasselokale. Ja, okay, så det... hvilket lokal er det her, man? Vil jeg forestille. Elixir måske, fordi der er sådan en der. Altså, hvad har de ellers fag? Der er sådan en her, skal jeg. Forsvar mod mørkets kræfter har de. Og de har... Forvandling. Hedder det. Og hvad, så har de også noget med... Er det? Nej. I don't know. Hvad er der herinde? Det her rum kan jeg huske. Det kan jeg godt huske. Der er noget inde i bøgerne. Okay. What? Okay, det bugger en skærm helt vildt meget. Okay, fedt. Nå. Men det her lokale, det er der, hvor... Er det... Besværgelse, tror jeg, det hedder. Den lektion. Hvor det er, at de skal få en fire til at flyve. Og så er der en eller anden af dem... Jeg ikke husker, hvad hedder. En eller anden, der er rigtig uheldig tit. Som får det til at springe i luften. Hvad hedder han? Det kan jeg overhovedet ikke huske. Men ja, det her er en af de forvandlinger, så kan jeg huske, at Hermione, fordi hun er i mønstereleven. Hun er rigtig dygtig. Okay, hvad er det herinde? Elixir. Og tekst. Jeg oversætter. Lad med læreren omkring gamle bøger. Det burde... Ej, det burde ikke kunne regne ud. Livris, det vidste nok godt, der var bøger. Og ancients, det lyder sådan ligesom ancient, altså på engelsk, som er sådan gammelt. Men, og så det første, det har jeg ikke slået op med at gå ud fra, det noget med elixir at gøre. Potions. Ja.
Og en af de der. Er det bare det? Det er vel ikke bare dem, jeg skal finde. De åbner ikke op for barriere, gør de? Det gør de. Nej, okay. Så jeg skal finde noget i alle lokalerne, simpelthen. Spørgsmålet er bare, hvad jeg skal finde. Er der noget der? Ikke bare de her statuer, for de bare siger de andre. Nej. Det er jo sikkert et eller andet, der kan springe i luften. Det er sikkert en bombe igen, som det kan få de der til at gå væk. Det er nok ikke sådan noget der, medmindre man kan se noget, der stikker ud igen. Er der noget her? Nej, er der noget herovre? For helvede. Er der en... Jeg hopper op her. Ja, og så herovre. Så kigger vi her også. Den er bare man til den her. Der er ikke noget der her. Under bordene. Eller nej, det er ikke bare det, det er bare det, der holder lyset. Den lille firkant der. Ej, der må jeg gå ud fra. Altså, hvor fanden? Er det her? Er det noget? Er det? Er det en del af bordet, ikke? Jo. Isen er også. Den der. Was ist das? Jeg tror, det var den rigtige. Da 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 da. Er der kun to barrierer nu? Det er der sgu. Okay, så er det rigtigt nok. Okay, så skal jeg finde noget herinde. Bare være i det her rum her, det minder altså... Det vil gøre mindre frem. Det kan bare... Jeg kan lige forestille mig den der scene for mig. Jeg kan bare ikke huske, hvad de hedder. Ham der. Ikke Neville Longbottom, det er ham der, den tyk. Hvad han hedder ham der, der altid... Hvad hedder han? Hvad... Noget siger mig, han hedder Seamus. Nej, det gør han ikke, gør han. Jeg kan sgu ikke huske. Nå, men her skal nok også, det er nok noget main til den anden måske, eller andet, der skal slå på, som så aktiverer. Den der gang, du ikke en pumpe, jeg ved ikke, hvad det var, jeg slog på der, men den gjorde et eller andet. Der gemmer sig ikke et eller andet ind i de her bøger, fordi... Det kunne det godt gøre, for man kan ikke se, hvad fanden man laver herinde. Oh shit. Altså, det er da mærkeligt, det er, hvis jeg gør sådan her. Åh, oh, shit. Gamle bøger. Det går det et hint til. Jeg tror det er ikke, gamle bøger. Jeg tror det er et hint til, at der skulle være noget i den her, så man godt kunne høre det, når man gik forbi den der kugle der. Jeg kan også høre, at der er noget andet i en af bogreolerne. Den anden side fra. Nope. Jeg har faktisk også, at man ikke kan smadre den her den gang. Okay, det kunne man godt. Åh, okay, bare meget, jeg kunne ramme. Fedt. Okay. Det er ligesom de der banner, den kan man altid smadre. Men kom herop også. Hvad er det der? Er det noget? Jeg tror det var noget. I think I did something. I think I did something. Yeah, yeet. Nu er der kun en tilbage. Og det er inde i det her lokale, som jeg stadig ikke lige kan regne ud, hvad det er. Men det er bare forvandling. Bål mere, jeg har også et bål. Jeg tør ikke sætte det her. Jeg tænker, der er et hint, når jeg skal sætte det. Ikke noget hint i pejsen, ligesom i sidste map. Nix. Hvor var det? Og det var bare den der, okay. Altså, hvad fanden er det, jeg synes, jeg har? Er den der? Næh. Jeg synes, jeg har slået på det hele. What am I missing? Wow. I found it. Da-da-da-da-da-down. Tre dør igen. Skal jeg finde tre ting mere nu, eller hvad? Åh, der kan man ikke komme ind. Nej, kodekønne. Kodekønne, det er det rigtige. K-Y-N-D-E. Hvad med her? Der er en tekst der, så. Nej, det er også bare et tom rum, eller hvad? Nå, skal vi den her vej, så? Checkpoint. Og en mønt. Som ikke er en mønt, men som er en eller anden. Jeg ved ikke hvad det er. Der kan man heller ikke komme ind. Wait, what? Der kommer man også i det andet map, så skulle man løbe herud. Men hvorfor? Så kunne man løbe den der vej, tror jeg. Men det kan jeg så ikke. Nu kan jeg komme længere ned i stedet for. Lad os komme den her vej. Der er også en mønt.
ud fra, man bare dør eller noget. Vi får lov at teste, mand man død. Ja, det er dårligt. Nå. Yeet! Ja, det var mig, der er dårligt. Der er noget med Nick. Og han der, Nick, som er, det betyder næsten hovedløs i Nick, åbenbart. Så det er ham her. Og han siger, at han kan huske, at en kappe brændte. Og det er det, der skete, der ved det der kritisk sted, hvor det var, der gik i en kappe. Så jeg fik et bål. Så jeg går ud fra, jeg skal sætte et bål. Der. Ja, det skal jeg. Okay. Så der er en kugle. Den her vej. Eller hvad? Der kan jeg ikke gå hen. Der skal den her vej. HP! Og så er der sikkert 4, fordi det her den fortsætter næste gang. Og sådan noget tekst. Men jeg går ud fra, at jeg er færdig, så det gør lige meget. Har jeg vundet? Okay, jeg har ikke fået dem alle sammen. Hvor mange skal man have? Det ved jeg ikke. Jeg er 13. Nå, men jeg fik det klaret 3'eren. Det var lidt anderledes end de to første. De to første, der var lidt mere parkour. Her, der skulle man sådan tænke sig lidt mere om. Men man skulle ikke mærke til den der Mandrake, der var lidt større end de andre, hvilket jeg synes var lidt svært at se. Eller i hvert fald over den, åbenbart. Så det må have været svært at se. For jeg er faktisk rigtig klog, så hvis den var nem at se, så havde jeg set med det samme. Men, og så det der med, at man skulle skyde golfbolden i. Den kunne jeg så, fordi jeg har prøvet noget andet. Hvis jeg ikke havde prøvet det før, så havde jeg siddet stok der rigtig længe. Fordi jeg ikke kunne regne ud, hvad fanden man skulle der. Så der heldigvis, jeg har prøvet noget lignende før. Jeg kunne regne ud igennem det. Ja, det ved jeg ikke. Men det var et godt map igen. Jeg kan rigtig godt lide den her serie. Det eneste, det irriterer mig, det er, at det er fransk, som man skal oversætte. Men igen, det er ikke meget, der skal oversættes. Så hvis det er, så går det nok. Så kan jeg lige hurtigt gå FK i en minuts tid. Og så lige finde ud af, hvad fanden der står. For det er sådan små tekster i gangen. Og små hints. Så det er ikke sådan en kæmpe roman, jeg skal læse på fransk. Så det er fint nok. Men det var så det for den her. Det var for træeren. Jeg håber, at 4'en kommer snart, for jeg er da spændt på, hvad jeg skal igennem næste gang. Jeg synes, det er nogle sjove maps. Jeg kan godt lide dem. Fordi de vækker minder frem til Harry Potter-filmene. Det er dejligt. Det er nogle gode film. Så, hvis I glæder jer til at se 4'eren, så må I lige smide videoen et like. Og abonner gerne. Og så selvfølgelig også lige i sådan 9 rundt om hjørnet. I skal sikkert have et battle pass. Hvis I skal have et battle pass, brug lige koden kønne, så I sørger med dejlige. Indtil næste gang. Hej!